Ja, det er så her det spændende foregår. Og Carsten han sidder der vist nok inde og hygger sig, lyder det som om. Men hvis man suger over døren åben, så var der jo en fantastisk udsigt herovre mod bjergene, hvor der stadigvæk er sol på. Og også op til en gletsjer deroppe. Og ingen anelse om, hvad den hedder, men smukt ser det ud. Og det der bjerg, det er vist nok The Fizzle. Og det er sådan kobber og rødt. Det gør det karakteristisk, og det kan faktisk ses ned fra bunden af Whistler. Og man kan også se noget bliktag dernede. Det er sådan en hut, hvor man kan komme overnat, hvis man ikke har sit eget telt. Eller om vinteren. Men dernede bag ved det, der ligger vores telt, hvor vi har valgt at skulle sove i nat.